Inden denne video starter, så skal I lige høre nogle ting. Det her, det er en GTA stopmontage, som jeg arbejdede på sammen med Shark og Zero Gameplay i rigtig lang tid. Den har i hvert fald taget rigtig lang tid at lave. Videoen er delt op i 2 elementer. Det sidste element, I skal se, det var det første, jeg arbejdede på, men jeg fortrød lidt hen ad vejen, og jeg havde ikke rigtig motivation til at lave mere på det. Så skete det, at jeg faldt over en sang, en melodi, en tekst, som er rigtig rørende. Og jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg begyndte langsomt at redigere til det. Jeg synes, det var helt fantastisk. Helt fantastisk tekst, når I ser den video her og hører den, så skal I rigtig prøve at lægge mærke til teksten, imens I ser videoen, og prøve at forstå det. Jeg blev rigtig inspireret af det, og selve sangen, eller hvad man skal sige, det er både en sang, og det er også en tekst, det er også en lille fortælling. Den ligger på SoundCloud, og der var stået et link nede i beskrivelsen, så I kan tjekke den ud med ham, der har lavet den. Jeg blev lidt selv påvirket, da jeg hørte teksten, og jeg kom til at tænke på nogen, jeg har mistet. Ja, det har jeg. Og jeg kom til at tænke på dem. Dejlig tekst, dejlig varm tekst, og man kommer til at, når man hører teksten, kommer man til at tænke på nogen, man savner rigtig meget. Og det gjorde jeg selv. Den første del af det er lille, der er stunts over det hele, men den er delt op i 2 elementer, sådan kan jeg sige det. Så det er rigtig vigtigt, at I smider et like. Det er altså rigtig lang tid at lave, så hvis I alle sammen derude, I smider et like, når jeg ser den her GTA stopmontage, så det betyder rigtig meget for mig. Så jeg håber, I kan lide den her, smid et like, så kommentar med, I synes, og ellers så tjek den gamle GTA stopmontage ud, den ligger nede i beskrivelsen. Og det er vores clips, der bliver brugt, så det er ikke nogen andre, så vi sidder og arbejder på det her rigtig lang tid, og så ses vi bare. See ya. There was a moment when I was under in the darkness, fading. I could feel, and I knew, so clear. I could feel it. It was like I was part of everything that I ever loved, and we were all I said darkness, yeah. And I disappeared. But I could still feel her love there. Even more than before. But nothing but that love. Kalder I det clips? Her kommer part 2. Nej. Undskyld. Skål! Kan man bare sige? Oh my fucking god. Hvem fuck har rodet? Okay, her kommer part 2. Jeg gjorde det! Jamen, jeg gjorde det!